forbindelse med en have er det vigtigt at have mange gode steder at sidde ned. Man kan have nogle først i haven og bagerst i haven, men man skal også have nogle midt i haven. Midt i vores have står der et gammelt felibertræ. Det er nok 70-100 år gammelt. Og her kunne jeg godt tænke mig at bygge en bænk. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at have bygget den hele vejen rundt, men det gik jeg lidt fra. Jeg tror, det var lidt for stort et projekt. Så jeg gik med over til at lave en mindre bænk, som skulle bevæge sig rundt om træet. Og dertil kom, at jeg gerne ville lave en organisk form, fordi jeg tror, den organiske form kunne understrege træets skønhed. Vi er ligesom to parter i det her projekt. Vi er mig, og så er vi Filippa. Filippa, hun har nogle kæmpe rødder ned i min græsplæne. Og dem skal jeg ligesom navigere udenom for at kunne lave huller, nu når jeg skal lave ben til min bænk. Så det vil sige, projektet er ikke bare sådan færdig besluttet, hvordan det skal ende med at se ud. Der er jeg nødt til at forholde mig til, hvor hendes rødder de går, og så bruge hullerne efter det. Og det vil være lidt projektet i en nødskal, fordi hele formen er ikke afgjort på forhånd. Det er noget at finde ud af hen ad vejen. Men det kan I se med her. Nu skal jeg lige have fjernet stenen her, der ligger rundt om mit træ. Og jeg kan se, at rødderne går den vej ud og den vej ud. Det er jo ikke sikkert, at jeg kan få et hul hernede imellem rødderne, men jeg håber på, at det lykkes for mig. Så har jeg det andet hul også, og de er cirka 70 cm dybe. Og det er jo selvfølgelig lige at få det passet ned mellem rødderne og sådan noget, men det lykkes faktisk ret hurtigt i det her tilfælde. Men det kan godt være, at det kan volde andre problemer andre steder. Så, men nu er der to huller. Så er der et par ben her. De kommer godt ned i hullerne. Det her det er trykimponeret træ, som er brunt, fordi jeg lægger ædeltræ ovenpå her. Så det stemmer meget godt sammen med det brune look her. Så har jeg de rikler, som skal holde sædet. De skal sidde her på hver side. Og jeg har en plade her, det kan være hvad som helst, man bruger lige til at lægge op på som sæde her midlertidigt. Fordi det jeg skal nu, det er ligesom at kopiere formen her rundt om træet, hvor jeg gerne vil have min bænk den flugter op med. Til det der bruger jeg mit papir her og lægger op til. Så det er bare at klippe silicer ind og få det til at runde så godt ind, som man nu synes det skal. Se, nu klipper jeg lige den her af ret tæt op til træet også. Nu går den sådan pænt rundt om træet, hvor jeg også vil have min form. Så tager jeg min blyant og strammer lige ud af kartonen. Og ligesom lad den følge linjen her, lad den læne op ad træet. Jeg skal lige have lagt brædderne op. Sådan. Og min tanke er jo, at jeg ligesom får brædderne til at følge træet her rundt og lave en oval form her og ind og møde træet igen. Sådan at den får sådan en organisk form. Så nu skal jeg have overført træets form til mine brædder her. Så lægger jeg lige brædderne op i den rækkefølge, de skal komme i. Sådan. Og nu henter jeg så skabelonen, jeg har lige lavet. Og så ligger det jo egentlig fint. Så følger man bare linjen her. Sådan. Væk med stenene. Og i gang med stiksaven. Lige lidt til her, hvor jeg synes, at linjen skal gå op ad træet. Det er sådan lige en halvanden til en centimeters penge fra træet.
Så skal jeg have skruet brædderne fast i lægten, der ligger underneden. Og jeg vil gerne have mine skruer sådan nogenlunde, de flugter hinanden. Så jeg laver lige en streg her, som jeg selvfølgelig visker ud til sidst. To centimeter inde, det er der. Bruger jeg lige for. Så tager lige den her. Fordi jeg vil gerne forsinke skruerne en lille smule. Det synes jeg giver lidt lækker. Den får lige et lille tryk. Og der skal den her selvfølgelig linje selvfølgelig lige flugte med de forskellige linjer herhenne. Nu er brædderne blevet skruet fast, og nu skal jeg egentlig bare have benene sat fast ned i jorden, altså ved at putte muljorden tilbage omkring. Og der skal jeg selvfølgelig lige mangelere med vatter, og at benene også står pænt lige. Men det stemmer nok meget godt. Min sidehøjde her, det er lidt lav. Den er på, hvad bliver den, 40. Men det synes jeg egentlig er meget fint, i forhold til at ungerne også kan bruge den. Og det gør ikke så meget i forhold til det her. Så det synes jeg er meget fedt. Så benene skal bare sættes fast nu. Så kommer det sidste jord omkring benene. Sådan. Au. Nogle sten op imod. Og så skal den egentlig skrues på. Så. Så går det sådan fint op til kant her. Har lige den der afstand mellem en centimeter og halvanden til træet. Og nu er det så, at jeg påtager mig den kunstneriske frihed og ligesom rammer, hvordan den organiske form, som jeg nok bliver sådan lidt en rund form på min bænk her. Jeg tror bare lige først, at streger lige op. Jeg lægger lige en tape på for at finde den linje og formen på selve bænken. Så har jeg lidt en mere guideline til selve stregen. Nu har jeg streget lidt, men nu ridser jeg den endelige form op her. Fylder lidt tapen. Jeg faser lige kanterne her med min fil og bruger viskelæder til at fjerne de sidste blyantstreger. Og så er bænken næsten klar til at blive taget i brug. Den skal lige stryges over med lidt lækkert olie, så den får det sidste glans. Og så sidder man jo fantastisk dejligt her under det gamle filippatræ som rygstøtte. Og skyggen om eftermiddagen og om aftenen, ja, så kan jeg jo sætte en lampe op og sidde herunder og betragte min have fra det her punkt. Det er perfekt.